Jeg ser dig ud som en plejeklat. Det der håb der! Jeg gider ikke være med, hvis du skal være en sur teenager. Jeg løber hen til den her video. I dag er min far med. Hej. Og vi skal lave noget med min far. Tak. Jeg snakker teenage. Og lad os bare komme her. Så. Okay. Første spørgsmål. Ja, man skal stille hinanden spørgsmål sådan lidt. Og så skal det er ligesom kæresteting. Vi skulle da ikke kærester. Nej, men den far. Man stiller hinanden spørgsmål, og så er det straf, hvis man svarer forkert. Okay, den er jeg med på. Og det skal ikke være sådan en hård straf. Det skal være sådan, okay, så nej, først. Jeg stiller dig et spørgsmål. Okay. Hvad? Ja, vi lyver. Det ved jeg sgu da ikke. Okay, bare på nordviste. Nordviste? Men han kender dig også meget bedre end mig. Fuck min far. Hvem er du? Din livret er... Ej, lad nu være med at røre ved den der, fordi så ryster det. Vegetarburger? Nej. Nå, pis. Nachos. Nachos? Nå, det er rigtigt. Ja, det vidste jeg faktisk godt. Hvad er straffen så? Nej. Nå. Du skal ikke brille på retten. Nej, så kan jeg ikke se noget. Jamen, det er svært for dig. Kan jeg vinde den tilbage, hvis du ikke svarer på næste spørgsmål? Ja, så kan det være straffen. Ja. Så må jeg gerne beholde den. Okay, spørg mig. Og det er det samme spørgsmål. Hvad er min livret? Burger? Det er rigtigt. Hvad er mit yndlingsspil? Roblox? Nej, det er det der kolder. Ej, du har lavet det om, så. Nej. Det har du glemt at fortælle mig. Det burde du vide. Nå, okay. Hvad er den næste straf? Skal jeg tage t-shirten af? Nej, ikke. Ej, du har ødelagt mine briller. Ej, for helvede, Asta. Det var en god straffe. Du kan godt få de sorte, kan du ikke? Jo, det kan jeg blive nødt til. De får noget tape. Det er lige noget gætsbriller. Ja. Hvad var spørgsmålet egentlig? Nå, jeg skulle give dig en straf. Ja, du har lige ødelagt mine briller. Det var straf nok. Ja, okay, det var faktisk okay, ja. Jeg griner altid lidt. Ja, så det er dig, der skal stille spørgsmål. Nå, ja. Nej. Vi snakker for meget. Vi laver kun 5 spørgsmål, fordi ellers bliver videoen for lang. Det er dit tredje spørgsmål nu. Andet? Nej, straffen var, at du svarede forkert, jo. Og så ødelagde dine briller. Jeg taber bare hele tiden. Nej, jeg spurgte dig, hvad min yndlingsret var. Og så sagde du burger. Og så spurgte jeg dig om mit yndlingsspil. Og så sagde jeg Roblox, og så ødelagde du mine briller. Nej, så skal jeg stille dig et spørgsmål. Og så ødelagde du mine briller. Okay. Jeg kan ikke tage det. Det bliver en svær en. Hvor kyssede mig og mor hende første gang? I kirken. Nej. Nej, må ikke lade mig og mor. Vi har aldrig været i en kirke sammen med mig og Sisse. Gift. Nej, det var på Rådhuset. Det er det. Jeg tror ikke på Gud. Det er vigtigt. Ja, altså ikke at tro på Gud. Prøv nu. Nej, jeg er god til at være på YouTube. Nej, der hvor I mødte hinanden på krydset. Ja, vi har mødt hinanden på krydset. Vi mødte hinanden i København. Nå, jeg er til mormors fødselsdag. Ja. Var det der? Ja. Faktisk så var det lige bagefter, da vi kørte hjem fra festen. Det er stort set det samme, okay? Ja, det er halvt rigtigt. Så er det dig, der stiller mig et spørgsmål. Det går langsomt der. Det er verdens kedeligste. Jeg kan ikke huske, hvad det var, spørgsmålet var. Hvad min yndlingsblomst? Det ved jeg ikke. Lilje. Er det en lilje, ligesom mor? Eller, den mor kan ikke lide lugten længere, men det var engang mors yndlingsblomst. Jeg havde altså frygten. Ja, de lugter lidt af tis. Straf. Må jeg smadre den anden? Nej. Hvad skal straffen af? Straffen skal vi lave bagefter videoen, fordi jeg har en god idé. Okay. Okay. Skal den så filmes også, når jeg står under bruseren og får koldt vand på? Nej, det er ikke det, den er. Okay. Jeg skal nok fortælle den bagefter. Jeg glider længere og længere ned i sofaen. Jeg er lidt træt. Så er det de 4 spørgsmål? Jo, dit næste sidste spørgsmål, og det her, det var mit næste sidste spørgsmål. Ja. Så du har det der og et andet et, og så har jeg et. Hvad for en af de kampsporter, jeg går til, kan jeg bedst lide?
Er det ikke den der brasilianske jiu-jitsu? Du er sgu for god. Det er rigtigt, jeg kan bedst lide brasiliansk jiu-jitsu. Det er super sjovt at kvæle folk. Det er ikke Jeg er god til det. Ja, det var så din Hvad er straf. min yndlings? Nej, jeg svarer jo rigtigt. Ja, du har noget siddende her. Nej, det er lige for lige pistolen. Har du lige? Vi kræger. Nå, hvad er min yndlingsfilm? Eller serie? Nej, hvad er min yndlingsfilm? Jamen, det er jo den der med... Yndlings-YouTuber. Jamen, det er ham den irriterende. Som Nej. virkelig ikke er særlig intelligent. Nej, det er Ham ikke skal vi ham. stoppe med at kigge på. Nej, far. Ham med det- den der lyse Far. top der. Nej, det er... Han er dum. Far! Jeg siger det igen. Far! Nej, det er ikke ham, det er Julia Sofia. Hvad hedder han? Julia Sofia. Jamen, hende ved jeg jo ikke engang, hvem er. Er hun lækker? Ja. Tror du? Okay, der synes jeg selv, jeg var pinlig. Jeg kan ikke kigge længere. Nej, far. Er vi ikke snart færdige? Nej, du har kun et spørgsmål tilbage. Okay. Og så skal vi filme straffen og... Nej, vi skal ikke filme straffen. Jo. Nej, du kan fortælle om den. Nej. Nej. Ja, nej, vi skal filme den. Bare roligt, den er ikke særlig dårlig, okay? Se den. Du må altså også godt lave en straf tilbage, hvis det er. Jamen, jeg er løbet tør for spørgsmål. Jeg har ikke mere at sige. Nej, for et. Jeg skal finde på et spørgsmål mere. Ja. Ej, vi skulle have skrevet de her spørgsmål ned, inden vi tændte for kameraet. Ja. Ja, det der skal du med mors telefon. Vi skal være Julia Sofia, imens du tænker. Jeg kan ikke tænke samtidig. Jo, den svarer du ikke på. Jeg vil svare med. Hvad er mine yndlingsplader, dem jeg ejer? Hvordan kunne jeg vide, at det ikke den der? Nå, du har lige sagt Ej, det til lad mig. nu være faktisk på at du har, ryste det. nej, du har næsten lige sagt det til mig. Er det ikke det? Ham der, han er dansker. I har været til koncert med ham, ikke? Nej, det er ikke Jacob Bellens. Du får et svar mere. Nej. Han er ellers god. Ham skal I tage at høre. Nej, ikke Jacob Bell. Lad nu være med at skubbe til. Ham der, Honeybell. Nej, det er ikke min yndlingsplade. Er det et eller andet rock? Ja, jeg hører næsten kun rock. Okay. Jeg er blank. Det er Sonic Youth Washing Machine. Ha! Jeg fik dig! Skal vi se, hvem det er? Lammerstraf. Nu ved jeg, hvem hun er. Hun hedder Julia Sofia. Det er hende her. Ja, hun er sjov jo. Hende har du vist mig før. Ja, det er hende. Nå, kan I have det godt? Hej, det var slut med Asta Tak. Stop. Vi vender lige tilbage lige om lidt. Okay, tak fordi I så med den her video. Ja, det var rigtig dejligt. Abonnere til min kanal. Husk at følge min far. Jeg har ikke nogen kanal. Jo, den er Dennis Gadekrogen. Nej, jeg har ikke nogen kanal. Jo, Nej. jo, du Nå, har. jamen, der er jo kun... Den skal I se. Der er sjove videoer af Asta, hvor hun var lille og nuttet. Så den kommer til at stå nede i beskrivelsesboksen. Det var længe det. Ja, vi vil lige filme Dennis' straf. Så ja, bare lige tage sine andre briller på. Det er mine gamle briller. De er klamme. Og straffen er noget chili. Hvad sagde du? Måske, så Ja, det er som... Hvor er kameraet henne? Der. du kan lige holde det her nu. Så meget chili sauce på en ske. Prøv lige at rykke dig lidt tilbage, Michael. Nej, jeg skal... Er I klar? Det her, det bliver ikke engang særlig sjovt, for jeg kan sagtens spise det. Er det ikke stærkt? Jo, men jeg synes ikke, det er for stærkt. Nej, det må du ikke spise. Det lugter. Nej. Det brænder også nu. Det Ikke så... Nej, jeg lavede sjov med jer. Fik jeg alle sammen. Men lav... Tegne? Vil du gerne tegne? Nå ja, Det var... det var chili for. Det var chili tag. Jeg snakker teenage.